velkommen. Mit navn er Barbie. Yippie! Okay, det her er mit show, hvor mit søster også kommer. Hun rører bare lige sit hår, så ja, det må vi lige vente på. Nå, tid til at se min tøjstil i dag. De her super fede sko. Den her kjole. Og det her hår. Okay, i dag, vores spørgsmål. Jeg tjekker lige på computeren. Okay, det første spørgsmål. Hvordan får dit hår til at se sådan her ud? Mener du sådan her? Okay. Er du snart færdig? Ja, jeg er snart. Okay. Nu skal jeg sige dig. Du skal bruge, vent, det her produkt, den her slags, den her slags, ikke? Den her, den her, den her, Og den her. ja. Og det var så min søster. Her. Tak. Okay. Ja, hej. Du skal ikke sætte dig ned. For man kan ikke se det, når du sætter dig. Kan man ikke se det? Jo, det kan du. Så vil jeg også lige se det andet spørgsmål. Hvordan ved du, hvad stilen er? Det er fordi, på min helt nye iPhone. Så på helt ny iPhone. Så søger du på mode, topmode, og så finder du det. Okay, næste spørgsmål. Hvordan laver du et tv-show? Jeg gør det bare. Og hallo, du skal altså også sige, når jeg kan ikke altid sige alle svarene. Hey, nu kommer der faktisk spørgsmål til dig. Hvorfor elsker du sport? Fordi at der er så mange, der er brug til det. Danmark vinder hele tiden. Okay. Jeg sætter mig lige. Altså, du skal så også tage min hånd. Okay. Wow. Okay. Næste spørgsmål. Har du farvet dit hår, eller er du født med dit hår? Sådan der. Jeg har farvet mit hår. Okay. Barbie. Hvorfor er du så hyper? Jeg er da ikke hyper! Hvor jeg er! Og velkommen tilbage. Det var bare en lille bitte fejl. Og ja, der har skrevet det. I får tis. Og nu til... se hvor nuttet den her er. Sådan. Gave. Og når du har åbnet gaven op, må du godt spise det gave. Småkager! Hun elsker småkager. Pup. Pup. Gå så væk! Okay, nu til vores næste spørgsmål. Hvem var det, der var deroppe? Og det var vores kæledyr. Pupi. Okay, og hvad for et magasin jeg mest elsker? Er det her. Min yndlingstaske, det her. Yndlingstøj har jeg på, yndlingssko har jeg på. Og yndlingsbriller. Og så et Pupi kan få dem. Hun tager dem bare ikke så meget på øjnene. Okay, og Pupis yndlings. Ja, og hvis I vil se min mobil, så her. Min mobil. Farvel.
Jeg sover. Sov til middag. Det er nat. Kom så.